Hvad så, Legemi Ammunition? Det er mig, Steffen, og velkommen til vores Ajax-karriere i FIFA 14 med Ajax. Sjovt nok! Og i sidste kamp vandt vi 5-0, en kæmpe stor sejr. Og det var rigtig dejligt. Jeg har fået et par kommentarer på sidste video og sidste video igen, hvor det var, at folk skrev, at vi skulle prøve at ændre formation. Og vi skulle prøve at ændre til en formation, hvor Zedato ville komme ind og få mere spilletid. Der er også en, der skrev, at vi skulle prøve at tage Kvist ud og Zedato ind, da vi ville få en mere offensiv trup på den måde. Så hvis vi trykker fortsæt, og så prøver vi lidt af hvert i de næste par kampe. Risiko for at miste en spiller. En spiller? Hvem mister vi? En spiller? Skal vi lige se, hvad der går løs her. Hej Hans, jeg vil bare lige fortælle dig, at følgende spiller snart har kontraktudløb. Christian Poulsen, det går ikke. Se til spillerkontrakter. Christian Poulsen, oj, 6 måneder, det går virkelig ikke. Skal vi lige se her. Vi forlænger et år med ham og giver ham... Lad os nu lige se, 26.000. Jeg ved godt, det er ikke særlig meget, men altså i forhold til det, han normalt får kun 1.000 mere, men alligevel. Vigtige spillere ændrer vi det lige til, fordi det tror jeg, det er det eneste, han går med til. Og så prøver vi at tilbyde kontrakt, fordi vi vil ikke lige miste Christian Poulsen, i hvert fald ikke lige her og nu. Selvom han er blevet mere en reservespiller end en førsteholdsspiller. Så tilbage. Og skal vi se, næste kamp, det er mod SC Cambuur. SC Cambuur, måske. Jeg er ikke lige sikker på, hvordan man udtaler det. Men skal vi se her, i hjemmelag udedragter, hvad er pænest? Udedragter mod hjemmedragter, det er vi svin. Det er fint. Holder taktik, og vi prøver i den her video, som egentlig jeg har skrevet, vi skal ændre til, det ved jeg ikke, hvad jeg sagde før, en anden opstilling. Og den opstilling, som personen skrev, det var en 4-2-4 opstilling eller formation. Og det er en meget, meget, meget offensiv formation. 4-2-4. Okay, så prøver vi det. Vi skal lige finde 4-2-4. Der var den. Wow. Meget offensiv, men stadigvæk også god, fordi vi har 4 forsvarsspillere. Så vi tager den lige i den her ene kamp tilbage. Så går vi ind i truppen. Og vi kvister De Jong. Det er godt, de er der, fordi de er begge to gode spillere, som godt kan finde ud af at arbejde på midtbanen. Jeg sagde i sidste video, at jeg gerne ville have Schöne i den. Men... det ved jeg ikke lige. Skal vi... jeg tror, vi tager Sigtorsen ud igen. Tag Sigtorsen ud. Det må jeg bare undskylde jer, der gerne vil have Sigtorsen inden, men desværre, han er alt for langsom til at have inde i den her kamp i hvert fald, i mange kampe. Hvad var han sted over? Var han ikke, offensiv midtbane? Det tror jeg. Han er offensiv, central offensiv. Så hvis vi sætter ham der, så er det jo fint nok, skulle det være. Og Fischer der på venstre vinge. Og Bojan der, det passer perfekt. Schöne der. Eller skal vi... jeg tror faktisk, vi bytter Schöne om med De Jong. Fordi så har vi De Jong på højre vinge. Mens vi har Schöne dernede og beskytte sammen med William Kvist. Skal lige se. De Jong, kan han overhovedet godt klare at være højre vinge? Ja, central offensiv midtbane. Skråstreg angriber. Det kan han godt. Højre vinge. Så det bliver sådan her. Skal vi lige se. Der var også en, der skrev, at vi skulle bytte Silesen ud med færre mere. Så det gør vi også. Selvfølgelig gør vi det. Vi skal jo høre til vores... hvad det hedder? Viewers. Van der Horn har vi også spillet meget med. Veltman. Var det ham, som der gerne ville stilles? Der var en. Nej, det var Blind. Han er venstre bak. Så tager vi Blind ind i stedet for Bøjlesen. Og nu skal jeg lige se, om de allerede... Ja, de har nok energi. Godt, Steffen. Det er godt, du ikke laver noget om, hvis
de ikke havde nok energi. Det kan vi ikke have. Veltmann. Det er ikke sikkert, vi kommer til at bruge ham, men nu tager vi ham ind på, på udskiftninger. Men det er sådan her, det ser ud. Fermier, så det er en ny målmand. Fanrin, Moisander, Densville, Blind, Kvist, Schöne, De Jong, Bojan, Sadano og Fischer. Ja, sidste bonusvideo, sidste video for 2 dage siden, det var en bonusvideo, hvor det var, jeg ændrede støvler på spillerne. Og så må jeg se, om det har taget effekt på vores spillestil, det håber jeg. Og vi har også ændret bolden til en meget farverig bold, men nu spiller vi kampen. Og første halvleg er blevet sat i gang, og yay, yeah, det er et dejligt stadion, fordi der er rigtig meget udsigt. Åh, der har vi den, der har vi den. Muligheden. Ej, så var det en for lang aflevering. Desværre. Jeg må sige, at den her holdopstilling, den er sindssygt offensiv. Det er helt vildt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Åh, åh. Ej, der var offside. Pis. Det er ellers, okay, det var ikke. Der var meget offside. Så. Der. Og så lige skid. Ui. Siden af mål. Ah. Prøv at se, jeg kunne sagtens have afleveret til den anden side. Ja, der har vi den. Der har vi den. Men nej, ikke alligevel. Yeah. Lige ved siden af igen. Det her, det er også en opstilling, hvor det er, at alle spillerne, de bliver meget hurtigt trætte, fordi de er så offensive hele tiden. Vi har den. Yes, vi har den. Det var Bojan med det første mål i kampen lige før pausen. Fedt mål og en god aflevering også. Så var det slutfløjtet for første halvleg. 1-0 til Ajax. Bum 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 bum. Vi er klar med anden halvleg. Bum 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 bum. Så. Ja, ja, og det var målet til 2-0 af Bojan igen. Et hovedstødsmål. Vi har lavet rigtig mange hovedstødsmål i de her 2 kampe nu. For satan, godt mål. Dejlig bold også. SC Cambuur får et frispark på denne handling. Kvist altså. Dine kvister ligger i vejen. No pun intended. Det er lige meget. Vi klarer det her lort. Selvfølgelig gør vi det. Selvfølgelig gør vi det. Yep. Yep. Sådan. Åh, nu gør mit fjernsyn det der igen. Eller min optageudstyr. Og så ned. Sådan. Hold kæft, en fed mulighed. Eller en god mulighed. Og det var Bojan igen. Og det var Bojan. Og det var Bojan. Ole, ole, ole. Han har fået hat-trick nu. Du er dygtig, Bojan. Du er en engel. Min Bojan. For evigt, for evigt. Jeg ved ikke, om I så de sorte streger. Nogle gange så kommer dem, og jeg ved godt, det er ikke mit fjernsyn, det er mit optageudstyr. Det er lidt irriterende. Og det har været der rigtig meget i dag, og jeg har prøvet at genstarte mit optageudstyr, men af en eller anden grund, så er det der stadigvæk. Jeg forstår det ikke. Så. Take that. Nej, så skal du skifte spillere. Hvad sker der? I hvert fald, ej, stop. Bop. Tag indskiftninger. Spilleren er kørt godt træt endnu. Så vi bliver nødt til at tage. Hold da kæft, mand. Sadado, du har gjort det godt. Du har ikke scoret nogen mål, men du har gjort det godt. Og ind med Sigtorsson. Så kommer han endelig ind. Og ud med William Kvist. Og de arbejder også rigtig hårdt dernede. De er alene. Med, ja, det er jo nok 4 plus spillere. Eller plus 4 spillere. Ind med Christian Poulsen. Også nye støvler har han fået. Og Duarte, ind med dig. Tror jeg. Skal vi sige Duarte? Ja, vi siger Duarte. Selvom han er offensiv midtbane. Så det var det. Fortsæt kampen. Sigtorsson, du kan ikke løbe. Men du kan trylle. Som vi kan se. Ja. Ja, ja. Ej, lige ved siden af mål. Tæt på, eller var det offside? Hvad sker der?
Gul kort til Blind. Hvorfor det? Hvad har jeg gjort? Hvad skete der? Hvad skete der? Det ved jeg ikke. Det var i hvert fald muligheden, vi så her. Og det var... Nu ser vi det. Ah! Der er ikke gul kort. Nu må det stoppe. Sådan. Sigtorsson. Skal Sigtorsson have mål, eller skal vi lige ind? Ej, vi afleverer. Og hvem fik mål? Var det Bojan igen? Det var Bojan. Med 4 mål i en kamp. Bojan, vi bliver nødt til at forlænge med dig. Det gør vi. Så. Det var kampen. 4-0. 4 gange Bojan. For satan, så god kamp vi har haft her. Tilbud om landstrænerjob i Sydafrika. Det gider vi heller ikke. Afslå. Måske hvis vi får fra England eller Frankrig, at vi skal, overveje det. 4-0 til Ajax Amsterdam. 4 mål af Bojan. Det er 2 rigtig, rigtig, rigtig gode kampe, vi har haft på det sidste. Først 5-0, og så 4-0. Og jeg kan også lige sige, hvis I ikke har set med, før 5-0-kampen, der var det altså kun en 0-0-kamp. Så der er også en, der har spurgt, om jeg ikke skal sætte niveauet op. Men det tror jeg ikke, fordi det kan jo det kan sagtens være her i FIFA, at så vinder man 5-0 og 4-0, som vi har gjort. Så kan det være, at man taber den næste kamp 8-0 eller sådan noget. Men nu må vi se. Det kan være, det kan også sagtens være, at det er mig, der er blevet bedre til FIFA. Hvem ved? Men i hvert fald 4-0. Dejligt. Så tusind tak for at kigge med. Ha' en fantastisk dag. Og jeg ved faktisk ikke, jeg tror ikke, det er juleaften endnu. Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror det er den 22. eller... Nej, 21. december i dag. Altså ikke i dag, jeg optager, men i dag, den bliver uploadet videoen. Lige nu, der er det den 19. Så, igen, hvis det ikke er jul, det tror jeg ikke, det er. Men glædelig jul i hvert fald. Hej hej! We'll be right back.